det er du ikke rigtig helt at styr på. Jeg synes godt nok, det er meget modigt, det der. Er nogen, der har et spejl? Jeg tænker lidt, vi skal lige have charmen lidt op. Ja. Altså, ikke en del heroppe. Gør du det? En anelse måske. Jeg har noget med i håndtaskerne. Jeg ved ikke rigtig, om man helt kan hjælpe mig med. Ej, hvor godt. Ej, hvor er det resteservienser. Vi skal lige have det her væk her. Nej, det kan vi ikke. Det bruger altså ikke. Og det gør bare med. Det skal bare være hårdt nok. Har du dårlig øjne? Har du ikke noget andet her? Ej, se, der er noget her. Sådan. Nej, det skal bare være hårdt nok, så går det godt. Mas! Gå pokker. Mas! Ej, men make-up er tysk til stede. Jeg kan ikke huske, hvad det er mere. Hvad er det jo? Nej, det skal være. Nå, okay. Jo. Det ser kraftedeme godt ud, det. Kæft nogle søde næser. Kan du ikke komme der? Ej, du har fået en ny kjole. Ja, det har jeg. Og skulle det nu være kjolens skyld? Hun har en god røv. Ja, det har hun også. Ja, men det er også en fin Jeg har ikke kjole. set den der kjole før. Nej, jeg ved. Har du været ude og... Jeg var ude at shoppe. Har du været ude at shoppe? Shoppe? Jeg var ude at shoppe. Fik du købt meget? Jeg fik købt meget. Og jeg havde så lige fået løn, så der var råd til det. Ja, det skal bruges inden de bliver for gamle. Så jeg skrev en shoppesang. Nå, Er det rigtigt? må vi være med på det? Ja. Line kender det. Ja. Jeg er gået til. Så jeg skal lige have åbnet min lille dåse. Nej, så god så til, Tina. Nej, det er flot, Line. Ja, jeg har fået en lille dåse af Tina. Vi skal lige have lidt klemmer på her. Skal lige lidt klemmer. Så skal vi...